Hej, velkommen til Solvognens snittekursus 1. I dag, der kan I snitte sådan en pind og sådan en pind. Eller med andre ord, det her, det er en nålbindingsnål. Det her, det kan være en vævenål. Det kan også være en til at sætte i håret. Hvis I har have, så spørger mor og far, hvilken grene I må gå ud og klippe af. Jeg har bare klippet fra et æbletræ, og det skal cirka være den her tykkelse. Og hvis I sådan har svært ved at se, hvor meget den er, så skal det sådan være en tommelfinger. Max en tommelfingers tykkelse. Og det er fordi, det bliver alt for besværligt, hvis I skal have store tykke grene. Det her, det er jo selvfølgelig længden til den her. Den her, det er længden til en nålbindingsnål. Når I har klippet den gren, som I gerne vil bruge, så kan I se, at det er jo den rå gren med knaster på. Og de skal snittes af. Og her har jeg taget en kniv med. Bladet skal ikke være længere end det her, så hvis I har en, der ikke er mere end halvt så stor, for eksempel en af dem, I måske har lavet ned på skolen, så er den fin. Så skal man simpelthen snitte væk fra sig selvfølgelig, så man ikke skærer sig. Først den ene side, så den anden side. Så ser den sådan ud. Først den ene side, og så den anden side. Når I så har gjort det, så kan I godt se her nu, der har jeg også gjort det på den tredje side og den fjerde side. Så når I har gjort det på alle fire sider, så er de ligesom flade. Her kan I se, der er den rund, men nu er den ligesom flad på alle fire hjørner. Så er det så vigtigt, at man tager af den, stadigvæk med kniven, og vender den rundt og snitter. Til den ser cirka sådan her ud, så kan I se, nu er den meget tyndere, og det vil sige, at den også er fladere. Og dette var så slut på del 1.